was mal keine Money. Det er låse mig, så han er. Hvor var det? Hvad er det? Der vil mig, der kan jeg nej. Hænder mig om mig. Jeg har rundt om mig. Det må man ikke kende, ja. Amen. Det er noget, der er min. Det er noget, som er. We'll be right back.
Thank you.